Det er fint. Nå, jeg er Jack Cool der. Den er faktisk lidt det lyder bare ned. Eller, jo, jeg har set en af det. Det gider jeg ikke sige. Der sidder nogle små børn med på den her loppe. Så vil jeg skrive det. Nå, det var alt for den her video.